viser over for skaberen, at hans værk var en fadase. Vi bør hjælpe Gud, men hvad er åndens klarhed andet end Guds gave til sine foretrukne? I så fald bliver det meningsløst at tale om bestræbelser eller pålæggelse af forpligtelser. Den kloge bliver klogere, mens den dumme bliver dummere. Det er sjældent, mennesker kan enes om vækst og vokse i samdrægtighed. Den dybeste forståelse finder som regel sted mellem nulevende og afdøde, der har efterladt sig vidnesbyrd i form af det skrevne ord. Så lad det da så være. Det ville være dumt at beklage det. Ja, det er jo en gendrivelse af hvert håb om at kunne opretholde en samfundsordning gennem gensidig tillid. Og det er også, så vidt jeg kan se, et udtryk for en vis eksistentiel desperation. Jeg tror også, at jeg har skrevet som en polemisk rettet mod Løgstrups idé om de spontane livsudtryk, var det ikke det, han kaldte det? Jo. Hvor han blandt andet omtaler tilliden som noget selvfølgeligt i forholdet mellem mennesker, og mener, at samfundet slet ikke, det menneskelige samfund ville slet ikke kunne eksistere, hvis der ikke var en grundlæggende tillid mennesker imellem. At vi ville befinde os i et evigt forsvarsberedskab, og fuldstændig dyrene i jungen og sådan noget. Men der har jeg en eller anden mistanke om, at det faktisk forholder sig sådan, at altså, der gives selvfølgelig undtagelse for reglen, og måske netop det, at man taler om den mulighed, at destruktiviteten er en langt stærkere realitet i vores tilværelse, end vi våger indrømme over for os selv og hver andre, er den undtagelse fra, om jeg så må sige, mistillidens doktrin, som gør, at vi for eksempel er i stand til at tale sammen om det, og jeg ikke sidder og vogter på jer. Jeg tænker, hvad fanden finder de nu på? Hvor jeg en kniv i ryggen om et øjeblik, fordi de er sindssygt alle sammen. Eller I gruer for, at jeg har udtænkt et eller andet forfærdeligt. Ja. Samurajsværdet kommer op. Ja, det kommer i aktivitet, ikke? Altså, jeg mener, at det er måske nok så, i virkeligheden nok så moralsk at fastholde tilliden til det nederdrægtige eksistens, altså og troen på det nederdrægtige eksistens, og i det hele taget på det forfærdelige, end det er, og godtroende at hengive sig til forvisningen om, at alting er en stor grød af tillid, og det skal sgu nok gå. Men hvis vi så vender tilbage til din skrift og til dit forfatterskab og sådan noget, er det så, for at sætte det lidt på spidsen, og sige, at det er Preben Madia Sørensens æstetiske etik at gøre sig til det ondes talerør, fordi at det onde kan vise sig at være det gode, men at det onde, som vi ser det nu. Er jeg lige med en slags forklædt moralist? Det er en mistanke, jeg selv har haft nogle gange, men vi har været ved at tro det. Kender jeg mig selv ret. Men altså, så at sige, en statue Nascendi i undfangelsesøjeblikket, når jeg er i gang med at skrive noget, så farer der oftest en djævel i mig. Men når jeg så reflekterer, hvad jeg jo gør indimellem, så må jeg da indrømme, at jeg er stærkt optaget af moralske problemer.
Ikke som Johannes Møllehave, men som mig. Det er jo i grunden, det er jo absurd, det er højfilosofiske stats. Og så er der faktisk en form for filmproduktion med spil. Det vil være, altså det kunne være et helt stort klub. Og plage tilhører, og plage fællesskabet. Sådan, ikke? Så kan fællesskabet for dem blive anfægtet for gang. Jeg stiller mig selvfølgelig også på et tidspunkt spørgsmålet, om der må findes en vej ud af disse gådefulde rum med deres mange anonyme kvæstelser og gennemtrængende skrig. En vej, lyder svaret, nej. Ikke en vej, men måske en lang gang, der kun fører til yderligere forførelser og hemmelige korsfæstelser, tyste og celebre martyrier, men i fuldt ornat. Med kalkens indhold i en hurtig bevægelse tømt ud gennem det åbenstående vindue ned i hovedet på en mand, der med alt for blå hænder lige har voldtaget en lille pige og en lille dreng, og nu i sommernatten tror han kan slippe godt fra det ved at henvende sig hos eneboeren i det smalle hus uden indgang. Eneboeren ligger selv foran sit lille husalter og hakker en nabohjerne i sig, den sidste. Han har ikke for gode hænder og ikke for gode øjne, men han tror også, at han kan redde sig, nemlig ved at henvise til sin tiltagende blindhed og påstå, at der bare var tale om almindelige fejltagelser. Almindelige fejltagelser, hvad er det? Hvad vil det sige? Dårlige undskyldninger, siger Soter. Lutter dårlige undskyldninger og vinker flokken af de små fra Limbus Puerorum ind på scenen. Så kan de stå der i deres forskellige grader af tilblivelse, på deres varierende stadier af reagensglas haletusse, og vi kan, hvis vi er heldige eller uheldige, som man ser det, få et glimt af en af dem, der prøver på at mase sig igennem den uigennemtrængelige hinde mellem det prænatale rum og den forfærdelige atmosfæreløse have, hvor Narcissus sidder med sin ske og råber. Nu er der omklædning og sceneskift, råber han. Så er det gjort. Også han tror. Men nej. Ingen vej. Kun gang på gang. 16 gange 16 er 17, siger han. Manden med den blå hat og ler, der skal blive til selvstændige skygger. Selvstændige skygger, siger han. Selvstændige skygger. Hvad skal det sige? Og får selvfølgelig intet svar. Det hele er fløjet sig en tur. På en gang. Ud af alle åbenstående vinduer. På en gang. Så breder han sine kolossale vinger ud og letter fuglen, der sang den sang. Det er kun udmærket, den hund optræder i mange sammenhænge. Ikke også? Ja. Vi kunne sikkert lave noget, der var meget mere vanvittigt, det vi har gjort. Ja. Oplæsning for en tøjhund og andre. Den sporskifter, der skal repareres, det kan jeg godt se. Eller styre nummer 5 ind i nummer 7, og så kortsluttes 28 og 19, fordi de begge er indbyrdes forbundet med 5 og 7. Desuden skriger 5 og 7 og må smøres, når de er smurt, og når sporskifteren er repareret, kan det hele køre lidt igen, uden for meget vrøvl. Marionetternes disciplin er utrolig, men disciplin er det jo ikke engang. Det er bare noget, jeg kan lide at tro. Nå, skal jeg så sige, at deres funktionsdygtighed er imponerende. Det er nok mere relevant. I begyndelsen kan jeg huske, gav jeg dem navne. Nu er jeg blevet så økonomisk, at jeg nøjes med at nummerere. 1. Min store glæde, min stolthed, svinger med hatten og rokker ud af sit spor. 17 kører trittebøgeren med ord ind i ordladen. Tømmer og vender og kommer ud igen. 5, der skal smøres, skriger lidt. 7 er langt borte, helt over i et andet felt. Måske høstes der der lydløse begreber. Det ville være forkasteligt at tro, de kan få kontrol over ord. Det er allerede store ting og sager, at jeg
kan holde styr på dette efterhånden ret store antal af minutiøst arbejdende dukker. Orgasmerefleksen hos 15 og 31 er i uorden. Den skal repareres. Når begrebshøsten er overstået og meningerne er styret i lade, skal 15 få smurt sit udblæsningsrør, hvis det er det, der er i vejen, og tændingen i 31 skal blive udskiftet. Jeg har nu længe haft mistanke om, at det var det, der var i lejen. Lad os nu se. Som sagt, hilseren over alle hilsene svinger sin umanerligt store gule hat og spreder den fornødne kunstige livsglæde om sig. Børnene 55 og 56 vinker og fortsætter deres mekaniske leg. De bliver aldrig ældre, og jeg har ingen medlidenhed. De kan fortsætte til dommedag. 37, der er sindssyg, står ved et vejkryds og snorer. 48 betjener tærskemaskinen. Der høstes, der vises, der gøres tegn, og man leger lyst og ulyst er nogenlunde ligeligt fordelt. Jeg har taget bestik med hensyn til det uforudsete. Jeg afskyer overraskelser og mislyde. Jeg slår ud med armen, brækker en finger, men fortsætter og banker hånden ind i væggen igen og igen, og ender med at sætte mig ned i det hele med et brag, og får alt det forbandede spidse stas op i røven og knaller hovedet ned i et fjern felt, hvor der høstes for selvfølgelig hjernerystelse og må på hospitalet. Det kan man kalde marionetternes hævn. Men nu kan det også passe sig selv, dette krampagtige miniatyrlandskab. Jeg håber, der er rigtig mange kvæstede og ting, der ikke kan forbedres, og så ved jeg jo, jeg ender alligevel med at genopbygge. Jeg er svag. Jeg kan ikke lade være.